For første gang, efter mange ugers rejse, er Lily helt alene. Med undtagelse af os, selvfølgelig. Hun går rundt i rummet. Lader fingrene glide hen over væggen. Vi gør det samme. Vi har arbejdet med nyindretning af Tommerup Præstegård i efterhånden nogle år. Og under det arbejde, der er vi blevet klogere på de mennesker, der har boet her, og det samfundslag, de befinder sig i, og har fået så meget information, som vi egentlig gerne vil fortælle vores gæster. Og vi kan jo ikke være her altid, og vi vil nødig have skilte op på de flotte tapeter. Så i samarbejde med Sanset fandt vi på, at det kunne være en rigtig god idé at prøve at lave en fortælling, man kunne have i ørerne, som kunne bringe de her personer, vi ved har boet på præstegården, lidt tættere på os. Hun mærker på sengetæppet. Vi gør det samme. Hun kigger ud af vinduet på haven, og vi gør det samme. Og vi synes, det var enormt interessant at prøve at se den samme dag i 1901, en sommerdag i 1901, skildret fra tre forskellige kvinders perspektiver. Fra Dagmar, som er præstefruen, fra Sofie, som er tjenestepigen, og fra Lily Kate, som er den logerende fra USA. De tre kvinder kommer ind med hver deres perspektiv på livet og på dagligdagen i sin præstegård. Det er telefonen på væggen i entréen, der ringer. Vi tager røret op sammen med Dagmar. Jo, vi må godt. Det er Larsen fra stationen. Det er sådan et eksempel på en lille lydsnas, hvor vi sådan kombinerer både lyd ud fra præstegården, lyd, som er optaget i vores studie, og et lyddesign, vi har lavet kunstigt her på stedet. Tryghed. Kærlighed. Jeg tror, vi har 8, måske endda 10 skuespillere med i projektet her, som vi har castet sådan efter stemmetype og alder osv. Og så har vi gjort det, som er noget helt nyt i det her projekt, og som har været vildt spændende at arbejde med. Vi har faktisk været ude i præstegården, ude i den fynske landsby, på location og optage det. Ligesom det var en film. Hvorfor valgte du egentlig at blive tjenestepige? Men kun med lyd. Og det har været vildt spændende og vildt krævende at kaste sig ud i, fordi det er en helt anden måde at producere på. Normalt laver vi det inde i vores lille studie. Men fordi vi jo får hele præstegården serveret med alt, hvad der er, inventar og lyde, jamen så har vi valgt at bruge det derude, og det har været virkelig sjovt. Fordi gulvet derude knirker på en helt særlig måde. Når man går ind ad dørene, lyder det på en særlig måde. Når man sætter sig på sengen. Altså alt derude har sin helt egen lyd, og det er næsten umuligt at genskabe i studiet. Se på skrinet, der på bordet lige foran dig. Vi åbner det nu. Sammen. Deri ser vi Dagmars fremtid. Altså når man som gæst står på gårdspladsen i den fynske landsby på Tommerup Præstegård ved vandpumpen, så tager man sin mobiltelefon og åbner den her app, der hedder Museum, og der popper den her potwalk frem. Og så er det egentlig bare at trykke på start, og man skal vælge, hvad for en af de tre historier, man vil høre først. Så trykker man på start, kommer telefonen i lommen og gerne sine hovedtelefoner i, og så bliver man altså guidet hele vejen. Så behøver man ikke at kigge på sin telefon på noget tidspunkt. Så bliver man guidet rundt den her lille tur igennem præstegården. Vi går med dem ud af havedørene og ud i haven. Jeg håber, at vores gæster får en meget mere levende oplevelse, når de går igennem præstegårdens stue. Fordi uagtet, at vi har gjort alt muligt for at gøre det levende og have de helt rigtige ting, så er det jo bare tomme rum. Jeg håber, at med lyden i ørerne, så får man en fornemmelse af, at Dagmar måske lige går forbi heromme, eller at børnene lige løber rundt ude på gårdspladsen. Så man får en fornemmelse af det liv, der er levet herinde.